hvem kunne have det? Nana, synes jeg faktisk lidt. Ja, ja, det kan jeg godt føle. Nogle af de ting, hun siger nogle gange. Ja. Det er bare, så griner man bare lidt. Ja, det må være Mini. Skal vi give hende den også? Det er fordi, jeg sidder sådan lidt dårlige jokes, der kommer hver dag, altså. Men Ringsing kan måske også lidt. Ja. Eller hvad? Jeg tror måske også, hun er lidt sjov, men det er ikke lige så sjov. Ej, ja. Ej, jeg ved det sgu ikke. Faktisk er det ikke. Æbel. Ja. Åh, oh, det er æbel. Ja, æbel må næsten være den. Æbel. Ja, sød æbel. Kan du tage hånden op? Ja, jamen, det er jeg nok. Jeg er jo en af alders præsidenterne, og jeg har også altid den, der sådan har lidt snacks med til omklædningsrummet. Du er den søde, omsorgsfulde. Det er sødt. Giver krammer altid. Nu så lidt på ryggen, når man går forbi og sådan. Jeg vil bare gerne have krammer. Så må man jo tage, hvad man kan få. Det er da også rigtigt. Ja. Jeg vil sige Freja. Ja. Jeg synes også, at Julie Tavlo er en stærk kandidat igen. Teresa er også. Ej, det er også rigtigt. Ja, med Dream Influencer. Ja. Ingen reklame, men med dem. Ja. Så, altså T, det der Mullis. Ja. Men hun er jo også, altså det. Det passer måske mig. Ja, præcis. Ja, jeg synes, der bliver Nico og Tavlo Freja. Te. Der er vist ikke nogen tvivl. Nej. Te, hun kan det hele. Sponsorerne. Ja, det må man give.